Hej så alle sammen. Ja, i dag vil jeg lave noget med agurk. Der er nogen, der har skrevet til mig, hvad jeg skal prøve. Og jeg skal så se, hvor hurtigt jeg så kan få skallen af. Ups, der kommer lige til der. Men det kan være lige meget, fordi det var kun lige det her stykke. Ja, nå. Jeg skal lige sætte tid på den her mobil. Men først. Okay, et stopur her. Jeg skal sige, at jeg har 1 minut. Jeg har 1 minut. Jeg skulle sige 2. Shit. Jeg ville ikke have lavet en halv. Men det kunne jeg ikke få. Så 3, 2, 1. Først skal jeg bare lige få den hjælper mig lidt. Og det må jeg gerne fortælle dig. Ligesom i beklager, så det kan være, at I ikke kan se noget af. Første. Anden. Jeg skal nok skynde mig lidt. Der er 10 sekunder tilbage. Der er 5, 4, 3, 2, 1. Så, jeg har nået det. Her er 1. Så skal vi lægge. Løg. 2. 3. 4. Så. Okay, jeg skal ikke trække på dag nu. Vi gælder jo. Alle de her skralder, dem skal jeg prøve at få ind i morgen. Hvor mange år kan få, og jeg har 1 minut til det. Klar? 3, 2, 1. Ja, jeg tror også, men jeg må lige tage efter. Ses, ha' det godt, husk at like, og husk at give mig en abonnent, please. Bliv mig lidt bedre. Hej.